Jeg synes, det fede ved at læse energi, det er, at der er rigtig meget gruppearbejde, og vi får sammen lov til at arbejde omkring en problemstilling, og så kan vi få lov til at arbejde med den i laboratoriet, og dermed også fordybe os i, hvad det vi laver. Vi får lov til at bygge noget, få lov til at undersøge det, og så se, om det virker ude i den virkelige verden også. Nogle af de laboratorier, vi har på Institut for Energiteknik, det er blandt andet FlowLab, hvor man har mulighed for at lege med vindtunneller og med sådan aerodynamik. Og så har vi noget elektriske laboratorier, hvor vi har mulighed for at arbejde både med sådan højspænding og med lavspænding og forskellige kredsløb. Og så har vi sådan nogle student workshops, hvor vi selv har mulighed for at gå ind og lodde eller save eller lignende ting for os ligesom få lov selv at lege med nogle ting. Gruppearbejdet fungerer rigtig godt, fordi vi får jo vores helt eget grupperum, hvor vi sætter os ind sammen med vores gruppe. Og så arbejder vi sammen både i, i opgaverne til forelæsningerne, men også i projektet, som vi har. Og det fungerer rigtig godt, at man kan snakke om tingene med andre og vende sine synspunkter med andre, når man sidder og løser opgaver.